God aften er friheden i Kristus. Og til i aften har jeg så sat en underoverskrift, der hedder at kende samfundet med hans lidelser. Og sammenhængen med det i forhold til i går kvæld kommer jeg ind på om lidt. Nu vil vi bede sammen. Gud, vi takker dig for din grænseløse kærlighed. Det vidner korset om. Så kan jeg sidde med mange spørgsmål, undren over din førelse af mig i livet. Spørgsmål, når lykkens sol går ned. Når mørket fylder mest. Når tårerne er så mange. Når jeg bærer på et sår. Indre sår. Kanskje hele livet. Gud, det kan jeg ikke bære. Det må du bære. Og derfor beder jeg om, at lidelsesfællesskabet med dig må føre mig ind i en erfaring af din opstandelseskraft, der fører mig ind i kendskabet til dig, min frelser. Og må det blive mit fokus også denne aften, at lidelsesfællesskabet må blive anledninger til at lære dig at kende og din grænseløse kærlighed. Amen. To uger før påsken var jeg på en møderække, hvor denne bog stod på rummet mit. Nu står den ikke længere på det rum, for jeg har taget den med hjem. Nej, jeg fik den. Jeg har ikke stjålet. Men den satte jeg og læste lidt i. Det er en bog af Frederik Wisløff, som endnu kan købes, hvor man følger Jesus på vej til Golgata. Og der læste jeg det første afsnit. Og der stiller Wisløff dette spørgsmål: når begyndte Jesu lidelseshistorie? Ja, tænkte jeg. Hvornår begyndte den egentlig? Og det er godt, når man bliver udfordret lidt. Når begyndte den? Så citerer han en sang af Paul Gerhardt, som også er i sangbogen, hvor man føres ind i samtalen mellem Gud Fader og Guds Søn. Gå hen, min kære søn, og lid. For dem, som indtil evig tid i vreden skulle være. Den dom er grufuld ud at stå. Men verdens frelse står derpå. Og så spørger faderen: min søn, vil du den bære? I næste verset svarer sønnen så: ja, kære far, af hjertens grund, lad ske, som du vil skikke. Lad komme kun den bitre stund, jeg dødens kalk vil drikke. Og så spørger Paul Gerhardt: hvem fatter vel slik kærlighed? Så høj, så dyb, så lang, så bred, så ganske uden lige. Og der er Paul Gerhardts pointe: denne rådslutning var i himlen mellem Gud Fader og Guds Søn ifra evighed af. Hvornår
begyndte Jesu lidelseshistorie. Fra den stunden. Fra evighed af, da de besluttede, vi sender sønnen. Der kom jeg til at tænke på en, som har jobbet som lærerinde. Hun og klassen sin var på rejse til Indien. På rejsen til Indien, jeg mener, det var Indien, der skulle de ud og besøge en affaldsby, en søppelby. En mægtigt fjeld af søppel, hvor der er mennesker, der bor og finder deres mad. Da hun og eleverne var på denne søppelby, ja, siger hun, det var en ulidelig stank. Men vi måtte ud og besøge dem. Og på et tidspunkt kommer der barn hen, og de begynder at synge lidt for disse børn. Også en sang om Jesus. Jeg husker ikke, kanskje det var Jesus elsker alle små. Og der er der et barn, hvis øjne lyser op. Den melodien kender hun. Og så sidder de og nynner på samme melodi med hver deres sprog. Hvis jeg nu spurgte i kveld, er der nogen, som vil rejse til Indien og forkynde om Jesus i denne søppel landsby? Er der en, der melder sig til en tjeneste som missionær i søppel landsbyen i Indien? Hvis der er en, der siger, ja, der er din lidelse begyndt. Endnu før du er der, for du ved, det der, det bliver vanskeligt. Og så er det jo kun et vagt billede på det, vi taler om her. Jesu lidelse. Hver dag i Jesu liv på jorden var helt sikkert en lidelse. Hvad vil det sige at bytte himlens renhed med jordens syndige kår? Ja, hvad det vil sige, kan ikke noget menneske forestille sig. Vi ved ikke, hvad himlen er. Det har vi ikke sanser til. Vi ved ikke engang, hvad synd er. Hvad tænkte jeg, Visløf. Jo, det synes jeg nu nok, jeg gør. Hvordan kan han sige det? Vi ved ikke engang, hvad synd er. For vi ser synden med synderens øje, med synderens synkværvede blik. Han kom som den rene, som Guds søn, og bar din synd. Så skal du lære, hvad synd er. Der skal du se på din synd i lyset af korset. Det var også derfor, jeg i går nævnte det, at lære Jesajas 53 uden af. For der ser du, hvad synd er. Der ser du alvoren ved den synden, du vil slutte fred med. I aften skal vi ind i emnet med at kende samfundet med hans lidelser. Og det er kun i det samfundet med hans lidelse, at synden også bliver en smerte i livet. I samfundet med ham, der kan du ikke slutte fred med synden.
slutter du fred med synden, der håner du din frelser, som bar den op på forbandelsens træ og døde af det. I går tog vi udgangspunkt i nogle vers fra Paulus brev til Filipperne, og så på de 2 første punkter, jeg har fremhævet. Det er at forkende Jesus og kraften af hans opstandelse. Og som jeg nævnte i går, Guds opstandelseskraft, slik der står i min danske, den virker i os, jævnfør det, Paulus taler om i Efeserbrevet. Det er den magt, der virker i os, som tror. Det vil sige, der hvor der er et menneske, der tror på Jesus, der har Guds opstandelseskraft været. Og der hvor et menneske bliver bevaret i troen på Jesus, der er det et vidnesbyrd om Guds opstandelseskraft. Det at kende ham og hans opstandelseskraft, det hænger sammen. Nu i aften går vi så til det næste, og samfundet med hans lidelser. Ulempen ved, at jeg nu skriver punkt 1, 2 og 3, det er, at du kan komme ind i en tanke, hvor at du først skal lære at kende ham, og så kende kraften af hans opstandelse, og så kende samfundet med hans lidelser. Slikt er det ikke. 1, 2 og 3 er kun en disposition for i aften og i går. Du skal prøve at komme ind i en forståelse af, at det er en samtidighed. Du kommer til tro på Jesus i kraft af hans opstandelseskraft. Og dette kendskabet til ham fører dig ind også i lidelsesfællesskabet med ham. Men flyder du fra det at skulle lide sammen med ham, der mister du også langsomt erfaringen af hans opstandelseskraft og også kendskabet til ham. Og det tror jeg kan blive frafaldet for mange. At man flyer fra lidelsesfællesskabet med ham. Og dermed også flyer fra erfaringen af hans opstandelseskraft. Den kraften, der bærer mig selv i dødsskyggens mørkets dal. Bærer mig i en dyb tillid til ham. Der er en samtidighed over det. Denne samtidighed kommer også til udtryk i det næste vers her. Vers 11. I det, eller i den danske oversættelse, så jeg bliver gjort lig med ham i hans død. Nu, det bliver lige lidt nørdet, lidt teknisk, men prøv lige at hænge på, for der er en dyb pointe gemt her. I min danske oversættelse, der er det som om, at når jeg lærer at kende Jesus, hans opstandelseskraft og lidelsesfællesskabet, så bliver følgen, at jeg bliver gjort lig med ham i hans død. Og sådan kan det oversættes. Men det er rigere med deres oversættelse. I det, du bliver gjort lig
med ham i hans død. Og så tilbage med pilen opad. I denne dødsproces, der får du del i fællesskabet med hans lidelser. Der kommer hans opstandelseskraft og styrker troen på ham. Og så bliver det også sligt, at du bliver lig med ham i hans død. Men det er en samtidighed. Og grammatisk er der tale om noget, som foregår kontinuerligt. Og det er noget, der sker passivt med dig. Ja, Luther siger, at grammatikken er teologiens mor. Så nogle gange må vi gå lidt ind i grammatikken. So sorry, men der er en dyb pointe i det. Hvad er det for en dødelse, du bliver gjort lig med? Jeg bliver gjort lig med ham i hans død. Gør du det? Ja. Det gør du. For du som er en kristen, du er 100% retfærdig i Kristus, men du bærer samtidig din gamle, syndige natur. I morgen er der dåb. I dag har der været konfirmation. Jeg var her ikke til konfirmationen, men jeg går ud fra, at de unge sagde ja, til at de også i deres voksenliv vil høre den virkelighed til, som de blev døbt til. De blev døbt til at tilhøre Jesus Kristus, iklædt Kristus. Og der har jeg ofte brugt, og kanskje også nogle af dere har set det, men jeg gentager gerne gode illustrationer. Dere, som er døbt til Kristus, dere er iklædt ham. Dåben er ikke en forvandling i betydning af, at din gamle syndige natur er forvandlet. Nej, dåben, der bliver du iklædt ham. Og det nye, som er skabt, det er Kristus. Troen på ham. Et nyt liv ved hans opstandelseskraft. Slik er du iført ham. Men du bærer stadig din gamle, syndige natur. Og det er den, hans død, du bliver gjort likt. Og hvad kendetegnede nu hans død? Det var døden for dine synder. Så ligheden med hans død, det er, at dine synder må dø. I det du dagligt bekender, fortryder og bekender det onde i dig, slik vi lærer i den lille katekismus. Og det er denne dødelsesproces, som er en lidelse for kødet, at du trænger til, at han ved sin opstandelseskraft giver dig tro på Jesus og har al frimodighed i ham. Det er en proces, som også skaber, vers 11, dette ønske. Om jeg bare kunne nå frem til opstandelsen fra de døde. Håbet om opstandelsen. Håbet om snart at være hjemme. Det skabes, styrkes i denne dødelsesproces. Det er ikke et sundhedstegn for Guds folk, når håbet forsvinder, og livet her bliver det vigtige. Det vidner om,
at vi er ved at komme på afstand af denne livslov. Den, som lever og med Kristus vandrer i dette lidelsesfællesskab, hvor kødet må dø. Det menneske har brug for den opstandelseskraft, der skaber og bevarer troen. Det menneske sukker. Om jeg bare kunne nå frem til opstandelsen fra de døde. Om jeg var der snart. Ja. Nu vil jeg i den sidste del igen trække Peter frem. Peter, han skriver om sine 2 breve, at han forsøger at vække vores rene sind. Guds folk har brug for at blive vækket, åbenbart. Nogle har brug for dem, der ikke kommer blandt Guds folk. De, som er åndeligt døde, de har brug for en døde opvækkelse. Og det sker ved Guds opstandelseskraft. Men Guds folk, de har fra tid til anden brug for at blive vækket op af søvne. Det er det, Peter ønsker. Og nu skal vi se et sted i hans breve, hvor han føres ind i lidelsesfællesskabet med Kristus. Du må selv læse mere rundt i Peters breve, men det er en tematik, der kommer flere gange. Der, hvor vi ser i aften, det er i 1. Peters brev, kapitel 2, vers 11. Mine kære, og jeg håber, du mærker broderomsorgen. Og jeg holder af dere, mine kære. Jeg formaner, kunne også oversættes opmuntre, tilskynder dere, som fremmede og udlændinge, at der afstår fra de kødelige lyster. Dem har de åbenbart endnu, de kødelige lyster. De kødelige lyster er de ikke once in a lifetime færdig med. Her er opmuntring, tilskyndelsen, som fremmedet at afstå fra de kødelige lyster. De strider nemlig mod sjælen. Eller som der står i den danske, lysterne fører krig mod din sjæl. Tænker du sådan på dit kristenliv, at dette er en krigsplads? En plads, hvor der føres krig. De kødelige lyster fører krig mod sjælen. Sjælen din kan ikke dø. Du har en evig sjæl. Sjælen er der, hvor din personlighed har sit sæde. Hvor troen har sit sæde. Og sjælen bliver påvirket både af de ydre ting, vi ser omkring os, men også af de skjulte ting, de åndelige ting. Vi er skabt med legeme, sjæl, ånd. Og der bliver sjælen der, hvor personligheden har sit sæde. Og kødets lyster fører krig mod din sjæl. Det er den alvor, Peter opmuntrer os til i kærlighed at afstå
fra det. Når du gør det, så bliver din færd lidt anderledes end folk flest. Lad deres færd blandt hedningerne være god, så de skønt de bagtaler deres som ugerningsmænd. Likevel må prise Gud på den dagen, når han besøger dem. Fordi de ser de gode gerningerne, der gør. Hvad tænker Peter på? Når du gør noget godt på studiestedet eller jobben din, hvad kan det være, som gør, at hedningerne, dem der ikke tror på Jesus, hvad er det gode, du kan gøre, der gør, at de begynder at bagtale dig og kalde dig ugerningsmand, kvinde? Hvad kan det være? Jo, hvis du begynder at tale om, at vi ikke må slå ihjel, heller ikke, når det er et foster i mors liv. Du kunne jo prøve. Så vil nogen sige, så ukærlig du er, at du ikke tænker på morens rettigheder. Eller hvis du på jobben din, i kantinen, hører, at de andre kollegaer eller studiekammerater, de sidder og prater om en af de andre, og det er negativt, det der bliver sagt. Og du har en følelse af, at de har ret. Denne kollegaen er virkelig irriterende. Men du tænker, jeg tier stille. Men det er ikke dit kald at tie stille. Nå. Nej. Dit kald er faktisk at undskylde vedkommende, forsvare vedkommende og optage alt i bedste mening. I kantinen, når de andre bagtaler. Men der kommer du ind i denne kampen, jeg illustrerede før. Fordi du har et kød, som synes, denne samtalen, den er nu festlig. For jeg tænker på samme vis om vedkommende. Og jeg har også noget, jeg kunne føje til. Men ser du, der er du jo ved at glemme ham, du er døbt til. Han friede dig fra lysten til bagtagelse. Og når det nu er din virkelighed, skulle du så ikke også afstå fra lysten til det? Det er her fællesskabet med hans lidelse begynder på jobben på mandag. På studiestedet på mandag. Det er så konkret. Er du sikker på, at du med Paulus ønsker del i fællesskabet med hans lidelse? Det er du, som tror på Jesus. Og du beder, helliget blive dit navn på mandag. Lad dit rige komme på mandag. Også når jeg med min mund gør det gode, at jeg forsvarer kollegaen. Kanskje jeg også skulle bede for vedkommende. Det trænger jeg til, og han trænger til det. Så net beder du Guds velsignelse over ham, hende. Så kommer du til mandag, og situationen opstår. Og så ved du, nu er det nu. Så undskylder du vedkommende. Optager alt i bedste mening.
og de andre, de sidder og tænker, hvad sker der? Du går kanskje ud af kantinen, og jeg er sikker på, at der kommer du til at blive bagtalt som den næste, som en ugerningsmand. Når du gør det gode, som du var kaldet til. Slik begynder vort lidelsesfællesskab her på vores breddegrader. Og hvis vi ikke vil vandre i det lidelsesfællesskab med ham, slik Peter taler om her, at afstå fra de kødelige lyster. Hvis ikke vi øver os i fællesskabet med hans lidelser, sligt, tror du da, at vi er klar til at have del i fællesskabet med hans lidelser, når lidelserne bliver større, trængslerne bliver større, modstanden større, kanskje også forfølgelsen, når vores lande. Tror du, vi er klar til det? Det er jeg ikke sikker på. Der tror jeg, frafaldet vil blive endda større. Vi begynder på mandag, når vi møder hedningerne, og øver os i at vandre i hellighed ved at minde os selv, også om de 10 bud og forklaringerne til det. Og så er jeg så glad for, at kanskje er det den måde, Gud besøger dem. Gud besøger dem i hvert fald ikke, hvis du lever som dem, taler som dem, prioriterer som dem. Vær sikker på det. For der er ikke noget vidnesbyrd, hvor igen Gud kan besøge dem. I de næste versen taler Peter om at underordne sig forskellige forhold i samfundet. Det går vi ikke ind på nu, men skal frem til dette vers, vers 16, som frie. Nu taler Peter om friheden i Kristus. Og igen i min danske, der er jo frie. Der er jo frie. Og som frie skal der ikke være slike, som bruger friheden som påskyld til at gøre ondt. For eksempel i kantinen på mandag. Det er ikke sådan en frihed til at gøre ondt med dine ord. Men som Guds tjenere. Nu formulerer Peter det med nogle negative ord. Og der kan det nogle gange være en god øvelse at læse så det, han egentlig positivt holder frem. Derfor dækker jeg over nogle ord. Prøv så nu at se, hvad som står. Som frie skal der være slike, som bruger friheden, som Guds tjenere. Du hører jo Jesus til. Vis alle ære, elsk brødrene, frygt Gud og ære kongen. Det er den friheden, han vil føre dig ind i. Men det kan være et liv forbundet med lidelser. Nu sagde jeg, at vi skulle se på et sted bare hos Peter. Men jeg tager lige 2 henvisninger med i marken. Blot for at give dig lidt øje for, hvordan han taler om lidelser. Om der skulle lide for retfærdigheds skyld, det er den gode sag. Er der salige. Frygt ikke for dem, og lad dig ikke skræmme. Nej, Peter. Det kan du nu sagtens sige.
at vi ikke skal frygte dem. Jeg kan da godt frygte, Peter, hvad de vil sige på jobben, når jeg begynder at tale godt om vedkommende og undskylde vedkommende. Jeg kan godt frygte at blive frosset yde. Skønner der det udtryk, frosset yde? Ja, det kan jeg godt frygte. Der er mye ting, jeg kan frygte. Hvordan, Peter, kan du sige frygt ikke for dem? Jo, læg mærke til hjælpen. Men hellige Kristus som Herre i deres hjerte. Frygten for de eventuelle lidelser, jeg skulle få ved at leve som en kristen, fri i Kristus. Den frygt for det lidelsesfællesskab, den aftager, når Guds opstandelseskraft får lov at føre dig ind i et kendskab til Herren Jesus Kristus i dit hjerte. Kan du se, hvordan det hænger sammen? Eller et andet sted. I samme grad som der har del i Kristi lidelser, skal der glæde der. For at der også kan juble i glæde, når hans herlighed bliver åbenbart. Der har du håbets perspektiv. Du ejer en glæde, der er stærkere end lidelserne og trængslerne. For det er opstandelsens glæde. Jesus er min. Jeg er hans. Det var den opstandelseskraften og troen, de kristne forfulgte har haft, både i Nyt Testamente, men også i hele kirkens historie. Det er dette lidelsesfællesskab med ham, Peter føres ind i, slik at vi erfarer hans opstandelseskraft og troen på Jesus. Ja. Om der bliver spottet for Kristi navns skyld, er der salige, for herlighedens ånd hviler over der. Det er store perspektiver. Jo mere afhængig du bliver af Jesus, jo mere du lærer han at kende, ved at Guds opstandelseskraft virker denne troen i dit liv. Jo mere afhængig du bliver af han og også lidelsesfællesskabet med ham, jo mere fri i forholdet til andres tanker og meninger bliver du. Slik at du kan vise alle ære. Du er fri. Vis alle ære. Hvad så, hvis de møder det med utaknemmelighed? Så er du fri til at vise alle ære. Ja. Slik som din frelser. Han drog ikke hjem efter den første år i tjenesten hans. Han kom til sine egne, men de tog ikke imod ham. Han kunne have sagt tak, for nu drejer jeg hjem. Og så havde det været Kristi himmelfart uden korset og opstandelsen. Og vi var fortabte. Men nu bruger han os til at besøge den fortabte verden. Og vejen går gennem lidelsesfællesskabet med ham. Og erfaringen af, han bærer mig i tilliden til ham. Jeg er fri til at vise alle ære. Jo mere afhængig du bliver af Jesus, jo mere fri er du til at elske uafhængig, også andre. Og det begynder med brødrene. Det begynder her i menigheden. Og ja, det kan også være forbundet med lidelser. Men nu har jeg ikke tid til at gå mere ind i det. Jo mere afhængig du bliver af Jesus, jo mere selvstændig bliver du. Ja, jo mere selvstændig. For du frygter Gud.
Og du lever dit liv for hans ansigt. Ikke andre menneskers, ikke brødrenes ansigt, ikke kollegaernes ansigt, men hans. Der er du fri. Dette lidelsesfællesskab med Jesus er et lidelsesfællesskab i kampen mod kødet. Men det er også et fællesskab, hvor han i kampen mod kødet kan føre trængsler ind over os, hvor lykkens sol går ned, hvor du bærer tårer på kind. Og nu vil jeg slutte med et citat ifra Wisløffs bog. Når jeg får øje på indersiden ved Jesu Getsemane-kamp, og det har han talt om i stykket før, Jesu Getsemane-kamp, der kastes et lys tilbage også på menneskets lidelse, og værdien af menneskets lidelse i Guds øjne. Heller ikke for mennesket kommer det an på, hvor mye det lider. Men hvordan? Hvor mye vi lider, det er nok så forskelligt. Et hvert menneske har sit Golgata, sin lidelse. Om vi tør brygge et så stort og helligt navn på vort lille offeralter. Et hvert liv, som leves, har sin lidelseshistorie. Nogen har det slik, at alle ser det og ved om det. Andre, og kanskje de fleste, i det skjulte. Nogen vil ydre trængsler og lidelser, andre vil indre kampe og vanskeligheder. Om lidelsen skal blive os til velsignelse eller forbandelse, afhænger af, om vi har kæmpet vort Getsemane-kamp og sejret. Vor Getsemane-kamp og sejret. Hvad er det for en kamp? Giv ikke op i kampen, før du er helt overladt i Guds vilje og kan bede, ikke bare med læberne, men med hele hjertet. Far, ikke som jeg vil, men som du vil. Det var jo Jesu Getsemane-kamp. Og der, hvor du kun beder det med læberne, Gud, ikke min vilje, men din. Der opleves det så let som en spændt trøje, jeg må dra på mig. Der må du bede om, at du må komme ind, så du også kan bede det af hjertet. Far, ikke som jeg vil, men som du vil. Der har lidelsen tabt sin brod. Der skal du få kraft. Opstandelseskraft til at gå hele din lidelsesvej. Og så den sidste sætning her af citatet. Først når du har sejret i din Getsemane-kamp, vil dit Golgata offeralter blive til velsignelse for dig. Det er det, vi også har set på hos Peter. Først når du har sejret i din Getsemane-kamp, det vil sige i Getsemane, øs dit hjerte for ham. Herre, det gør ondt. Er det muligt at tage det fra mig? Men i denne kamp, ved Guds opstandelseskraft, lærer han at kende på ny, slik at Kristus helliges i dit hjerte. Lidelsen, ja. Smerten, ja. Men ved Guds opstandelseskraft har jeg fået lov at gribe ham i mit hjerte på ny. Der har du vundet din Getsemane-kamp. Og der vil dit Golgata offeralter, din lidelse, om du skulle lide, blive til velsignelse for dig. For du er salig i erkendelsen af ham. Det der, det kræver et under. Ingen af os kan tage det os selv.
Det kræver et under af hans opstandelseskraft. Så længe livet varer her, og lidelserne står på, og så sukker man, om jeg dog bare snart kunne nå frem til opstandelsen. Lad os bede. Ja, Jesus, nu har vi talt om noget, som for nogle er forbundet med mye smerte. Ja, sikkert for mange af os. Du er vores sjæls hyrde og tilsynsmand. Jeg beder om, at du nu vil gå din gang iblandt os og skænke os et ord om dig selv, slik at mit hjerte finder trøst i dit navn. Din nåde, din lidelse for mine synder, du som også bar min sygdom. Og Jesus, løft så vort blik, slik at vi med Paulus kan sige, om jeg dog bare snart kunne nå frem til opstandelsen fra de døde. Den dagen, den kommer. Den kommer. Det vidner din opstandelse om. Du som er den første fødte af de døde. Jesus, vi vil følge efter. Det er vort ønske. Bevar du os til denne dag. Amen.